Godmorgen og goddag og god aften, hvor du end er. Velkommen til den her lille stund med meditation og fordybelse. Vi har nok alle været ude omkring i den her uge, der er gået. Det vil sige haft heftige aktiviteter, møder med andre mennesker, arbejde, følelser, jordskælv. På alle mulige måder blev den påvirket af det, der foregår omkring os. Så når vi samler os her og mødes her i det her online virtuelle rum, så er det en mulighed for at få lidt guidning og lidt sparring og lidt hjælp til den indre kerne, den indre sunde balance. For der foregår så uendelig meget, der kører igennem os. Det kan virkelig føles som at stå i et stormvejr af partikler og elektroner og protoner og neutroner, der bare kører igennem vores system. Det kræver ret meget kapacitet og ret meget styrke at holde sig kørende i den her strøm. Ikke at vælte. Jeg vil lige dobbelttjekke, at jeg optager. Ja, gør jeg. Jeg ved godt, at vi siger, at det handler om at have fødderne solidt plantet på jorden, for ikke at vælte. Men hvad vil det sige? Vil det sige, at jeg skal gå i bare tæer i græs hver dag? Vil det sige, at jeg skal have min søvn, og hvor meget? Vil det sige, at jeg skal spise rigtigt? Vil det sige, at jeg skal elske mine børn, eller mig selv, eller min hund, eller min mor, eller min kat på en bestemt måde? Det bliver hurtigt til en masse dogmer og en masse forventninger til en selv.
til sig selv om at gøre det rigtige, om at gøre det rigtigt. Det skaber forvirring. Det skaber utryghed. Det skaber ulyst, modstand, resentment, tvivl, angst, spændinger. Men vi er her kun for at leve. Det er så let sagt. Og ikke altid så let gjort. For hvad vil det sige? Jeg har taget sådan en lille ven med. 4 ben med en røgkvarts krystal som hoved. Nogen kan synes, at den er pæn. Nogen kan synes, den er fantastisk. Jeg ved, jeg har den, og har taget den til mig, fordi den repræsenterer følelser. De små krybdyr. Nogle af de første på planeten, der steg op af vandet, i hvert fald. Deres hukommelse, deres DNA, deres celleimprint er herinde i vores hoveder, i vores hjerner. Vi kalder det også for krybdyrhjernen. Det er urfølelserne. Det er alle slags følelser. Den skal minde mig om, at alle slags følelser er okay. Jeg er selv et meget følsomt væsen. Det har jeg især erfaret i mit voksenliv, hvor jeg er blevet mere bevidst om, hvad der foregår inde i mig. Man kan læse det i mit horoskop som trippelfisk, tror jeg det hedder. Ej, fisk og vægt og fisk i månen og fisk i Merkur. Følelser betyder på alle måder meget for min trivsel. At de bliver forstået, at de bliver hørt og at de bliver mødt. Så er der andre, for hvem følelser ikke fylder så meget. Ikke at de ikke er der, men de rører ikke altid op i hovedet og skaber samme forvirring eller samme resonans eller samme dybde. Og jeg tror nu nok alligevel, jeg vil lyve, hvis jeg sagde, at ikke alle kender til følelsesmæssig dybde. At blive ramt, at blive ulykkelig, at blive enormt lykkelig. Ups and highs and lows, downs.
Vi kender det godt. Det der med de to fødder på jorden, eller om vi skal gøre det ene eller det andet. Og generelt bare følelsen af, at ting rammer os. At ting ligesom skyder igennem os. Hvad gør vi med det? Hvordan skal vi være i det hastige tempo? Vi prøver lige de næste 10 minutter på at prøve at dykke ind i det via den kanaliserede meditation. Værsgo. Når dit hoved føles som en luftballon, der er ved at sprænges, så se nu i stedet ørnen, ildørnen, Føniks med sine vinger, der favner ildkuglen, lysskiven, solen, der før var dit hoved ballon, der var ved at sprænges. Dens vinger bliver som hænder, der holder dit hoved fyldt med gyldent lys. På et tidspunkt kom der et grønt lyn, et grønt skær, der delte de to og delte dit hoved i to halve. Du er blevet i tvivl. Hvad skal jeg nu vælge? Det ene eller det andet? Sandheden er, at du ikke skal vælge, men at du skal stå og betragte de to. Du skal betragte dig selv udefra. Du skal se, hvordan de to spiller sammen som negative poler, som positive poler, som komplementære poler, som sort og hvid, som yin og yang, som lilla og som lyserød, blå og grøn, på kryds og på tværs, den ene nogle gange større end den anden, diffunderende ind og ud, osmotisk princip. Det er ikke let at holde denne og dette udefra kommende blik.
at du skal være den, der skal favne det hele, der foregår derinde. For nogle gange så er det jo ikke engang bare kun dig, men også andre, der virker til at være trængt ind i dit felt, i det, der kaldes dit hoved. Det kan føles nødvendigt at skubbe andre ud, at lukke omverdenen ude, at sætte dig alene i naturen, for bare at kunne registrere og sanse. Nogle gange sker der endda det, at vi mister lyst, kraft og mod, at det hele bliver hyldet i et gråt slør. Vi stopper med at sanse og med at mærke sult, appetit. Det bliver svært at sove, fordi du bliver faktisk en lille smule disconnected, frakoblet dit eget system. Depressionen har indfundet sig, som vi kalder det. Men det er ikke kun, for det første kan jeg sige dig, der har prøvet at have det sådan. Jeg har lyst til at sige, det har vi alle på en eller anden måde i større eller mindre grad. Så ved jeg godt, at nogen vil sige, jeg tror ikke, nogen har prøvet at have det så slemt, som jeg har haft det. Har mødt den type dæmon inde i sit hoved, som jeg har mødt. Og du har ret. Jeg ved ikke, hvad du har mødt derude eller derinde. Men jeg har set en del. Men uanset hvad, så hjælper den her os på vej til hjertet. Den hjælper os på vej med at anerkende de skridt, du tager igennem dine følelser. Så hvis du står der i sansestormen, partikler, der flyver igennem dig, uro, tanker, bekymringer, et hoved, der føles for stort, en angst imellem at føle sig for meget uden for sig selv, eller en angst for, at det du måtte finde derinde, er for stort at begribe og for stort at bære. Du lukker ned for det igen, eller du trækker dig. Finder på forklaringer. Det er jo alligevel ikke noget for mig. Eller det er nok bedst, at jeg bare bliver her. I det jeg kender i min komfortzone. Forandring kræver tid. Forandring kræver mod. Og alligevel så indtræffer der forandringer hele tiden. Også de ikke planlagte, de ikke intenderede, som vi så skal forholde os til.
En følelse af at være med det, der er. En følelse af at registrere dine sanselige kræfter. En følelse af at flytte sig, at bevæge sig. En følelse af at kommunikere. Udveksle, røre, mærke, sanse. Snyd ikke dig selv for denne oplevelse. Stor eller lille. Jeg kan ikke sige, ingen kan, hvor du skal gå hen. Hvad der sker lige om lidt. Hvad der er dit næste skridt. Men jeg ved, at vi skaber. Om du så er liggende på langs, om du er flydende, svævende, om du er stålfast, som bjerget, urokkelig, indtil du smuldrer måske en dag. Eller står der i tusinder af år, holder til vinden og det hele. En følelse af at være kræver mod, kræver optimisme, kræver først og fremmest en vilje til at komme igennem det, der måske piker meget intens lige nu, dykker meget lavt eller laver små krusninger på vandoverfladen. Så jeg ved godt, at der findes små forskelle alle mulige steder, vi kigger hen. At vores øjne søger genkendelse, accept, nærvær, kærlighed, resonans. Det kan findes på mange måder, og det kan udspringe helt af sig selv, i dig selv, fordi du er
skabelse. Jeg begynder lige så langsomt at lukke ned for dagens meditation. Der var mange ord på i dag. Jeg håber, du fik noget med dig, der kan styrke dig på din bevidsthed. Og så vil jeg ønske dig en rigtig dejlig dag med hjerte og følelser, forandringer, skift, energier, glæde. Tag det sure med det søde. For det er der alt sammen, og det har også tænkt sig at blive ved. Det sidste, jeg hørte i går, var 2.500 år mere. Så enjoy the ride. Og så ses vi næste fredag til mere live talk, kanaliseret meditation herfra. Jeg synes, det er spændende at dele med jer. Først og fremmest at få nedfældet og være i gang med de her spirituelle udviklingsarbejde, jeg har beskæftiget mig med i mange år, men som jeg nu skubber ud over rampen og på scenen og dele med flere af jer, mange af jer. Lytter lige til lidt dejlig musik. Jeg håber, det går igennem. Tak for nu.